Hej så. Jeg har efterhånden lavet nogle videoer, hvor jeg har lagt og kørt rundt med min eltrækker, en Porsche-trækker fra Kørestol-Eksperten. Og jeg vil godt lige prøve at vise lidt om, hvordan jeg får den monteret på min kørestol, og hvordan jeg tager nogle videoer med den. Den har så nogle clamps, så den er automatisk monteret, fordi at jeg er delvis lammet i den ene arm også, og er helt lammet i begge ben. Jeg vil lige fortælle lidt, at der er 2 batterier på den, og når jeg kører med de smalle forhjul, som er meget hårdt pumpet, så kan jeg køre omkring 120 km på en opladning. Og så er der sådan en motocross forhjul på, så den kan kravle i lidt terræn også. Og så har jeg nogle ret brede baghjul, jeg kan skifte til også, sådan at den ikke sykker ned i sand. Så nu vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan man monterer den. Og jeg skal lige vise jer styret også først, hvor der er en hel række knapper. Jeg har ur på, og der er sådan en, hvad kalder man, bremser her, en nødbremser, og så er der frem og bak, og så er der det der til at montere den, automatisk montering og horn, og så er der en sikkerhedsknap til at du skal trykke på, inden du kan montere, og så er der lys herovre, og så er der en mode-knap, hvor du kan skifte funktioner i display, og så er der hastighed, hvis du kan skifte op til fra 0 til 5. Og så er der en knap her, hvor man kan, når du trykker den opad, så er der antispænd, så ellers så kan den er så kraftig, så hjulen den kan godt spænde noget rundt, især hvis det går opad på grus eller lignende. Og så er der en fartpilot knap her, som jeg virkelig har god gavn af. Det er dejligt at man ikke behøver skal se at holde så hårdt ved styret hele tiden. Og så er der en walk-knap, som er til god gavn i for eksempel en gågade, hvor den så kører cirka 5 km i timen. Men jeg vil lige prøve at vise, hvordan det her automatisk tilspænding det fungerer. Den klemmer bare ind om rørene på kørestolen, så jeg kører kørestolen hen imod. Den er helt op imod, og så trykker jeg på knappen her for at aktivere, og så trykker jeg på knappen her for at løfte. Det var den ene side, så spænder jeg den anden side nu, og så løfter den automatisk. Så forhjulene på kørestolen de er frie nu, så det blev til en trehjulet køretøj. Og så har jeg telefonen siden monteret her, hvor jeg kan styre min kamera. Og så har jeg selfie-stangen, som kan blive 3 meter lang her. Og når den sidder her på, så er vi oppe i næsten 4 meter højde, hvis den står og er stillet lige op. Hvis jeg løsner den her, så kan jeg jo flytte rundt med den her. Jeg kan lægge den om bag ryggen på mig selv, eller ud til siden, og sådan jeg kan filme fra alle vinkler. Og så er det sådan set bare at sætte i gear, og så skal vi lige have løsnet bremsen herover, og så er den kørklar.